AppWriter Cloud kan du få skrivestøtte med ordforslag, når du skal skrive. Åbn det dokument, du vil skrive i. Vælg det sprog, som du gerne vil skrive på. For at aktivere ordforslag skal du gå op i skriveindstillinger og sørge for, at der er et flueben ved at aktivere ordforslag. Hvis du klikker her, vil AppWriter komme med ordforslag, der passer ind i konteksten, når du skriver. Når du skriver, vil AppWriter hele tiden komme med ordforslag. Og hvis du synes, den her ordforslagsboks er lidt irriterende, så kan du klikke på hængelåsen, og så kan du hive den herover i siden. Det er også en god idé at få AppWriter til at læse ordene op, når du skriver. Og det gør du her i skriveindstillinger. Du kan vælge at få læst en sætning højt, ord, bogstavlyd eller bogstavnavn. Vi vælger at læse ord højt. Så vil AppWriter læse ordene højt, når du har skrevet dem og trykker på mellemrumstasten. Dig i at skrive med. Hvis du ønsker at få læst et ordforslag op, kan du holde musen hen over ordet og klikke på det for at indsætte det i teksten. Ordforslag. Bliver. Du. Ringer. Rejser. Risikerer. Rigtig. Og hvis du vil prøve at bruge tage højde for kontekst, fungerer det på den måde, at du trykker på mellemrumstasten, og så vil AppWriter komme med ordforslag, der passer ind i konteksten. Vi kan se en gang her. Rigtig. Klog. Godt. God. Idé. Til. At. Det.